race 22. Så lad os bare komme i gang. Og vi er gået lidt i gang. Vi ved lige at spille sådan, hvad kan en halv time. Og tænkte, at vi lige så godt lige kunne prøve at lave en video med det. For at se, hvad jeg synes. Det her det er vores case med en søvnmaskine på. Ej, ham der må komme ind. Og så hvis det der navn, det siger han hver gang. Jeg har sovet mig. Ja, var det herovre. Og der er vores bil. Og alt så. Og den klaptosk, han er selvfølgelig farvet ude i vores majsmark. Ja, det var under, der var en vej. Og så kom jeg lige til at gøre det lidt for langt, så det var sådan cirka så meget der, jeg tog væk. Og der var selve hans case holder lige nu. Det var vejen. Ej, vejen den var her. Det må jeg også se derovre. Vejen, den var der. Og resten, der var pinholdt. Og så vi kan se her. Vejen, den burde have kørt hen og her. Og så er en klaptosk virkelig lige ødelagt. Så man begynder at lave over. Der kan du lige slukke din mikrofon. Ja, nu har jeg set vores case. Kan man ikke bare den her låge, vi skal have? Jo. Den her case laver af power til, så i dag der tror jeg, vi skal Hvor skal den stå henne? hvis der var det søger. Jeg kan bare lige rundt i vores case. Jeg er på vej ud og Ja. kigge på en anden mark. Om der Så skal vi se, om den er skæv her nu. Jeg kan lige komme til at spille. Og jeg er stadigvæk syg. Ja, det er jo også den anden video senere i dag, eller tidligere i dag med Fortnite. Nu kan jeg gå uden den her. Nu kan jeg gå uden den der. Men hvad? Der kommer det. Ja, det kommer udefra, man kan åbne. Den der kan du godt åbne her. Ja, kan man kun åbne den udefra? Ja. Men hvad? Som Nej, man kan også lukke dem indenfor. Hvor åbner den indenfra? Jamen prøv at lade den lukke. Hvorfor kan du det? Det kunne jeg ikke lige før. Det er bare for at jeg bedre farve. Ej. Ja, det er nok det første, du gør. Det kan godt være, at du ved mere om det. Men jeg er bedst til spillet. Okay. Det er jo ikke. Okay, skal vi have det her hus, eller skal vi have skurvognen? Ja. Hvad er forsiden, og hvad er bagsiden? Okay, hvad er forsiden og bagsiden på det her hus? Jeg tror, at det her det er forsiden. Prøv at der er en amerikansk flag. Og meget kan man lige holde maskinen over. Jeg ved ikke, hvad man vil have, de skal holde. Okay, du skal ikke spørge, hvorfor jeg sætter den sådan her. Okay. Hold da kæft, man kan se. Undskyld. Hold da mand, man kan se, at der er sket noget her, hvor. Den er skæv. Den er skæv af pommer til. Hold da egentlig. Mandens historie. Det var da fuldstændig sindssygt. Hvordan vil du redde det nu? Ja, det må være sådan, der det bliver. Ja, det er sgu ikke græs. Gå nok dårligt til at viske, Kæp. Hvor fanden sidder bilen fast?
fandme også fordi du kører i Mærkeland. Du kører jo helt i Søndervig. Det er sådan set nok det første, vi ikke gør. Hvad fanden er du gang i? Og parkere vores bil. Så skal du ikke holde dernede. Jo. Nej. Det skal trailer. Altså, er du fra år 1900 dum, eller hvad? Nej, hvis vi skal være langt af den her forhold til bilen. Okay, den er meget stor. Det kan vi også gøre. Her, hop ud af den bil. Kat, hop ud af den bil, eller hvad? Jeg kan ikke trække. Kat, ud. Det er min bil. Og så lader han også. Ja, jeg sætter lige en ventilationsskinner og en kortdarm. Vi skal nemlig have kører på den her barn. Ja, åbenbart. Det giver vi stopperne med. Ja, hvis der er en ting, jeg hader i farmen, så er det her dyr. Men han skal lære det. Så skal vi have køer. Han elsker køer, så det... En kæmpe kostal, mand. Du skal ikke på gården. Den skal fandme ikke være på gården. Det kan jeg lige love for. Hvorfor får du så altid at stå? Ja, så må du skulle købe mark. En eller anden mark 20 eller sådan noget. Den skal stå på gården, så du kan vågne helt op på morgenstunden og sige godmorgen til køerne. Kasper mark 20, det er lige her bagved. Det er lige der. Så går jeg hen og køber den. Nu har jeg købt den. No shit. Ej, et flot køkken. Som jeg ikke kan se. Altså, som jeg kan gå ind i. Hvis du bliver væk her, så skyder jeg dig i de gang. Og skriv lige i kommentaren, feltet, at Skriv i kommentaren, hvad vores køer skal hedde. er, Kan. vi skal hedde Gert eller Ronny. Nej. Skal du ikke Gert eller Ronny? Nu køber jeg dem i hvert fald. Bare skriv i kommentaren, hvad de skal hedde. Og I bestemmer, og vi er ligeglade. De skal bare hedde, det I siger. Vi skal bare have dem lige køb. Vi skal bare have dem lige ud. Men mindre der kommer sådan en lille dreng på sådan 3 år og skriver, ja, den skal hedde Peter Søren Jensen. Sådan der. Hold da kæft, de er store. Og i farve 25, hvis I har sådan noget, så kan vi også prøve. Hvor mange køer har du købt? 4, 5. Har du købt 45? 45 kører lige præcis, lige hvor vi skal der. Okay, skriv 45 navn i kommentaren. Det var bare for sjov. Please, jeg beder jer, lad være. Vi vælger en ko hver, som vi synes, at de skal navngive. Jeg vælger den her. Du vælger øvekonen. Det må også... Den her... Du vælger den sorte med øv. Sort. Jeg vælger fandme hende herovre. Hende her er pæn. Ja. Hende her er kost. Hende herovre. Hende der. Ja, Hun er iskren. hun er røvkæren, ikke? Prøv at se, de spætte øver. Nå. Nå, bare. Og det er 2 pigenavne. Og der skal ikke komme en eller anden, der hedder
Bjarne et eller andet. Okay, må jeg godt sige noget? Bjarne på 3 år kommer lige og skriver, ja, hun skal hedde Gitte Pishoved. Det her, det er kun små kvinder. De er sgu meget pæne. Og I skal like og subscribe, hvis vi skal lave. Husk at skrive i kommentaren, hvis I gerne vil se en Farming 25 video. Ja. Så kan I være med til at se den video også. Hvad er der egentlig? Skal vi købe Mark mere, eller hvad skal vi? Vi skal have Mark 14, så vi kan komme i gang med at snit majs. Mark 14? Ja, vi skal sgu snit majs. Han siger, vi skal have den her giga lange mark. Som er vores markgange 1, 2, 3, cirka 4. 4 nå, så. Det er cirka de her 3 mark, eller 4 marker. Han er loco. Skal jeg købe den? Husk at like og subscribe, hvis I har en stor hvor der er loco. Skal jeg købe den? Ja, kust. Vi skal have noget penge. Jeg skal nemlig til at snitte majs. Og nu køber jeg den travlermark, jeg skal køre fra i. Og han elsker jo at køre majs. Nej. Det eneste, han elsker. Det eneste, han laver i sin egen baner, det er at køre majs. Nej. Det er det ikke. Nu skal jeg lige lave hans psykopatiske travler. Han elsker jo faktisk finch. Nej. Kan det ikke bare den her, vi skulle have? Nej. Klog, hvis du kigger. Ja. Eller har du en mod med eller sådan noget? Ja. Så er det bare den her. Den største. Jeg kan få lov til det majs. Amen, jeg må gøre det der. Kan jeg måske kigge? Du bliver bare ved med at kigge derovre, Kæp. Bare Kæp. Bare Kæp. Så jeg vil lige kigge herover. Nej, jeg skal fandme ikke være lyserød. Det er den der rammer. Ja, den er fin. Kan vi jo ikke lige lukke Pjevs ud? Nej. At vores kat den sidder inde på vores værelse. Eller i hvert fald en af dem gør. Ja, Pjevs, jeg ved godt, du gerne vil ud. Det, værsgo. Tak. Og Mark, der vil lave ko. Og jeg skal ikke tage af, at I skal ikke se kogården, når Mark han kommer forbi her. Kan hvad for en vej skal jeg tage? Skal jeg tage den, skal jeg tage den besværlige vej, eller skal jeg tage den gode vej? Den gode.
Okay, så synes jeg skal tage den vej, hvor man har risiko for at falde ud over. Nej, jeg tager den pisse irriterende vej. For jeres skyld. Okay, jeg tror ikke, I kunne se det. Nej, vi skal alligevel herude. Og nu kan jeg i 4. Og det her, det er den besværlige vej. Den anden vej, der har den bare kørt ud på sådan noget asfalt. Tro mig, det er ikke engang det værste endnu, tror jeg. Det kan jeg ikke engang huske. Det er så lang tid siden, jeg kørte her. Jeg har kørt den her vej en gang. Og Kasper, da han skulle køre hjem med snitteren, der var han i hvert fald ud over sådan 6 gange eller sådan noget. Men det var endnu værre, fordi vi havde en minibil. Den synes Kasper, han skulle køre hjem. Så lige her, der skulle han til at køre over. Og så kan han gerne lige at køre med dækket på hver sin side. Så endte det så med, at hans ene side af dækken, de faldt herned. I den her rille her. Og så sad han fast. Så det var irriterende. Jeg havde du gang i kæmpe. Bruger alle vores penge på at lave grobåren. Nå, det lyder slet ikke besværligt. Men så bruger alle vores penge. Jeg tror vist lige at sætte speederen i bunden. Og så er det meget svært at sætte speederen i bunden, når man kører. Nu sætter jeg bare lige autopilot til, så jeg kan lige køre resten af vejen. Jeg kan nok ikke køre resten af vejen, fordi vi skal dreje. Men i hvert fald lige ned af her, kan jeg i hvert fald sagtens køre. Okay, det er meget kedeligt at se mig komme hjem. Vi ses om lidt, når jeg kommer hjem. Lige lille hurtigt indskud. Jeg kører her ved siden af Mark 14. Lige efter Kasper har sagt, at vi skulle snart til at snit. Og så kommer jeg herhen. Der er ingen majs på. Kan I se nogen majs? Fordi hvis I kan, så er jeg blind. Der er i hvert fald ikke noget herovre. Okay. Ej, der var gården. Nu går den væk. Ej, der er gården. Ej. For helvede, Kat, nu kører jeg for langt. For jeg kunne gøre noget. Og så er der træer. Hvad fuck har du farvet den vogn der? Grøn og orange. Han der. Hold kæft. Den her traktor er lige så bred som hele vejen næsten. I hvert fald helt lidt. Svaleflæk. Så bliver det lige været ud i dag, fordi... Ja, og Kasper han kan stadigvæk ikke finde ud af at synge. Hvis jeg har en søsken, så ved jeg godt, hvordan det er, hvis man nogle gange har lyst til at skyde hinanden i hovedet. Hvordan fanden har du holdt det? Det er sjovt. Hvad fanden har du gjort med det? Vel. Så vil jeg lige se, hvad han har haft gang. Hvad i fanden har du haft gang i herovre? Undskyld.
Hvad for en var der min ko? Jeg tror, det var den her. Eller var det den her? Nej, det er fandme den der. Ja, min, den var helt hvid på ryggen næsten. Nej. Så jeg tror, det er den her. Nej, jeg ved hvorfor der er din ko. Det her, det er min ko. Nej, det er min fucking øverhoved. Skal jeg vise dig, hvad der er din fucking hoved? Nej. Hvad? Nej. Herovre er din fucking ko. Din Hvad? bums i hovedet. Det er ikke min ko. Det var fandme selv, du sagde ja til. Nej. Hej, kokasse. Det der, det var min ko. Nå, lad os sove nu, så vi kan bare komme i gang med at slitte med base. Så det bliver bare så lækkert. Det bliver ikke lækkert. Bare kan have os lige. Nej, jeg hader ikke sådan. Fordi det er nemlig ikke ham, der skal gøre det. Nej. Det er ham, der skal købe kort fra. Nu kan ikke se det. Okay. Nu kan jeg også. Hold kæft, Amor. Ej, det er stadig mørk. Ah! Shop har lukket. Skal lige se. Shop er stadigvæk åben. Prøv lige ud af den. Shop er stadigvæk åben. Lok er så slås. Ja, det var fordi, der vi gik ind i banen. Der var shoppen lukket, så vi kunne ikke komme ud med nogen af vores ting. Så derfor købte vi det bagefter en klokken. Fordi at... Gå nu ud af den truks. Fordi at den der port, den var lukket. Så da vi havde købt den der minibil og bilen, så i stedet for at tage den her vej, så havde vi taget den her vej. Ja, bilen den kunne lige præcis komme igennem der. Gå lige ud af bilen, så man får truksen igen. Jeg synes, jeg vil kigge til mig 14. Nej, du skal ikke. Jo, bro. Kan jeg bare ud min bil? Så kører du for over og kigger til den, så Ja. sover jeg lige. Igen, din bumlumme. Du skal lige se, at der er ukrudt på Mark 14, for så skal den sprøjtes med det. Fuck. Ja, det var meget realistisk, det der. Og det kører faktisk realistisk, mig. Det der var det der realistisk. Det var noget, som var lidt urealistisk. Lige præcis. Realistisk. Hold da kæft, mand. Ej, det er flot. Men lige at kigge, bare blive lige derude og kigge, og fordi når der kommer udkrudt, så skal der fandme lige med i gang med en 500 fugebrøv. Kan jeg prøve lige at slukke lyset? Okay. Det ligner som om, der har været en storm i vandet. Kan I se bedre nu? Tror jeg ikke. Vi kan i hvert fald se meget bedre nu. De kan se meget bedre. Okay. Jeg tror, jeg kommer til at ramme det så tidligt. Så du synes kun til klokken 7? Nej, jeg så til klokken 8. Jeg så tidligt derovre. Nej, jeg Ja. vil ikke sove. Hold kæft, der er lys der. Ja. Det er sgu da fordi, jeg skal komme udkrudt i vores marker. Så vi har noget lavet. Så jeg kan Kan komme du ud. ikke komme ukrudt? Det skal sgu da sprøjtes væk. Men... Vi har ikke en sprøjt. Ej, men det skal vi nok få jo. Hold da fuck. Okay. Er der ukrudt der? Jeg tror, jeg sover lidt for meget. Kan der ikke komme ukrudt i mig? Heldig, jeg tror, jeg sover lidt for meget. Men så er det lige til klokken 7. Vi kan jo se noget så. Nej, det er også det, der er med en. Så kan vi jo heller ikke se noget. Ja, vi tænder sgu da bare vores lommelygter. Vi har ikke engang nogen lommelygter. Fuck, det blev bare. Altså, vi kan jo se en skid. Tænd en lommelygte, så de er lavet. Ja, vi kan se noget, når jeg hopper. Så tænd din lommelygt På hvad? på fucking skærmen, sådan her. Det er ikke noget pat bare, vel?
Ej, fedt aldrig. Ej, der er nødt til at komme med mig på dem. Hvorfor kommer der ikke ud? Hvorfor er de ser så brændt ud? Altså, der har da ikke været ild i marken. Hvad med den herovre? Hvorfor længe vi kan se? Jeg tror ikke engang, der kan. Det kan sgu da ikke, jo, der kan godt komme brænde marken. Så står der meget ukrudt. Jeg kan ned i bunden af der. Jo, der er meget ukrudt. Ja, men så må vi lige sove til, det bliver morgen. Jeg skal sove til, tror du ikke bare klokken 1? Nej, 8. 8, 4. Ja, fordi så kan vi høste. Nej! Det var fandme ikke lang tid til klokken 8. Åh, nu fik jeg ikke nok. Jeg synes, jeg hader, når jeg gør det der. Og lad mig lige se. Der var Det er lige ikke engang lige. færdigt. Og lige ude i bilen. Jeg er ikke engang i bilen. Hvorfor fuck kan Der står, man kan høste majs i dag. Ja, det er kun når det er grønt. Hvor meget ukrudt er der i det her lort? Rigtig meget. Vi kan jo ikke se, hvor det er. Så prøv at gå herhen og kigge. Det er jo så højt over, at vi ikke kan se det nu. Det er jo for sent nu, Mark. Ukrudt. Hvordan er det markeret? Ukrudt. For der er meget ukrudt på. Det kan du da ikke se. Jeg fjerner alle de marker, som der ikke er ukrudt på, når jeg trykker på den her. Eller når der er. Hvad fanden? Den har Mark 22, og hvad fanden er det galt med den? Den skal trumles. Det kan der jo ikke, når der er majs på. Mark, vi skal snitte nu. Kør hjem med den der bil. Mark, kør hjem. Mark, kør nu hjem. Vi skal snitte. Tag bilen hjem. Jeg kører ud i Johnny. Vi starter vel med det her stykke derude. Men det er jo ikke engang færdigt. Det er lige meget. Skal ikke bare bruge dem med ligesom. Men der kan jo så slet ikke det vokser. Kom nu bare lige hjem, så kommer vi nu. Fuck, det er højt. Igen, der står det vokser. Prøv nu bare. Er det mig, der skal snitte, er det ikke? Er det ikke mig, der skal snitte? Bare. Jo, hold! I kan godt snitte nu, hold! Ræk til traktoren. Jeg får lige bilen tilbage. Bag. Fuck den der vogn, den ser ud. Det sker ikke. Prøv lad os lige... Bare hør. Og hvis Okay, nu drejer den. Hvad skulle du til at sige?
Og vi sprøjter bare alt ukrudtet bagefter. Fuck, den er slidt at køre retarderet i det her værk. Og Mark. Det er godt. Og se hvordan den drejer fucking langsomt. Det er så sjovt nok også, fordi det er en John Deere. Mark, Hvad er det, det har gjort dig? Det går Mark, mig plejer sgu ikke være så høje her. Nej, det har været højere. Det plejer at være mindre, hedder det. Bare vend ud på den her mands Mark. Nej, det er uhøfligt. Det er Niels Antons, og han kender det. Så. Og hvad fanden er det? Det Er det endnu en fra det der Roso? Ja, Niels Anton. Altså, hvad fanden det er, så end er for en person? Så er det lige gjort. Og se, jeg kigger lige ind i Majs. Hvad så? Jeg har en fucking dårlig udsigt. Okay, vi skal altså på et eller andet tidspunkt, så skal vi altså få fat til, så vi kan optage over dig også. Så folk også skal se over dig. Ja. Hvorfor har jeg kørt så meget hurtigere end dig? Du kan godt sige, men ja, det kører bare lidt. Kan du komme ud, og jeg kan have en vogn bagpå? Jo. Kan du så ikke tage vognen bagpå? For? Ja, fordi så kan jeg hente en ny vogn mens. Så skal vi jo ikke stoppe hele tiden. Det er derfor, vi egentlig nok. Okay, okay, jeg siger lige det her til mig. I må gerne skrive i kommentaren, hvis I har lyst til at være med. Så skal jeg så bare lige skrive, hvad jeg hedder. Ja. Så vi ikke siger nej. Fordi så kan I være med til at hjælpe med at skille majs. Fordi vi er lige 2 i dag, og han kan ikke helt følge med vognen. Ja, det er derfor, jeg spørger, om vi ikke bare kan sætte den her bag på dig. Ligesom jeg plejer nogle gange at gøre. Når jeg kun er en. Det? Men det er jo sjovt. Det er bare sådan, at du ikke skulle holde stille hele tiden. Men det er jo Ja, ikke, det gør vi. det er jo ikke hver dag, at vi spiller Farming 22. Men der er jo også lige kommet det nye Farming 25. Men det kan Markus og mig ikke så godt finde ud af nu. Du skal have vognen på for helvede. Så derfor spiller vi Farming 22. Snit og stejler! Snit og stejler lige! Ja, det er godt. Kører lige ned efter en ny vogn. Karneval, mand. Vi spiller bibi. Ja, vi kan også bare lige springe frem til, at jeg er dernede. Så vi ses, når det er... Ja, nu har jeg lige fået en smag på, hvordan det lyder, når Kasper synger. Den filmer en dag. Jo, den gør. Nej! Kan. Mener jeg det? Hvad laver du? Fuck laver du? Jeg skal ikke nu. Der er ikke nogen. Ej. Ja, det er is, der er derinde. Ej, jeg griner det. Altså, kan du hvorfor fanden kravler du? De ved godt, du er her. Nå, det er fordi, jeg gider ikke ødelægge. Sygt. Ja, vi ses. Så er vi inde og købe en ny vogn. Jeg ved fandme ikke, hvad jeg skal for min stemme. Han er bare syg. Altså, syg er jeg fandme heller ikke. Det er fordi,
Vil I gerne Okay, vide, kan jeg hvorfor få han er halsen? syg? Det er fordi, han aldrig går med jakke på. Nej, jeg går med en trøje, og hvad så? Og en trøje er så ikke nok. Mark, man kan godt se, at for en vogn, der er størst. Det er den der Er det her en mellemtraktor? Det tror jeg vist. Det ved jeg ikke. Hvorfor? Ja, det er en stor traktor. Og vi må nok lige hellere flytte den der spærrevogn. Kasper, han er ikke engang fuld endnu. Jo, Fordi det er han har siddet over mig hele tiden. Jeg synes ikke, Og lige efter jeg slukkede kameraet, så over den bro herover. Der var jeg kom til at dreje. Så var traktoren lige ved at falde ned i vandet. Så er det fuld, boys. Og vi vil meget gerne have, at de kommer ind og hjælper. Fordi vi har så mega meget. Hvis I ved, hvordan man fodrer køer, så vil de gerne have det at blive. Du ved sgu godt, hvordan man gør. Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor vil du så have køer? Se, det var lige her. Der skete det samme med Kasper, bare jeg gjorde det. Og man kan se sporene af spillet, bare det ikke fjerner. Det var der, hvor hans spor det var. Lige i midten. Det var der, hvor jeg kørte ned med min minibil. Det var lige her, Kasper han sad fast. Med hans ene side af hjulene her, og så den anden side af hjulene her. Jeg gjorde så bare sådan, hvor min hjul de var der. Og min anden hjul var her. Og han havde så meget røget ud i søjlen, hvis han ikke havde givet gas. Mark har lige øje med morgen. It's a name. Prøv at se, hvor fucking svært det er at høre der. Det her, det er i hvert fald ikke nogle sikre veje. Han hader allerede, at vi skal til at snitte på mark 17 eller 14 dage efter. Og så her endnu en bro. Det er så meget bedre, fordi... Der er ikke hul i midten. Ja. Jamen, vi ses, når jeg er hjemme. Ses. Så er vi kommet tilbage. Og jeg skal til at spille vores nye vogn på, så der er meget større. Og vi har lige fundet ud af, hvorfor den her vogn nummer er lidt irriterende. Det er af, hvis I kigger på... Baghjulet. Og se, så hvis jeg drejer til den her side, Så drejer baghjulet med. Ja. Og det gør forhjulet også på vognen. Ja. Jeg er bare over i den her silo herovre, okay? Ja. Så vil vi se, om jeg er god eller dårlig til det. Altså, jeg plejer godt at kan finde ud af det. Men det er lang tid siden, jeg har gjort det. Mark, vil du snitte mark 14? Kør lidt med vogn. Du må også snitte resten af den her, så snitter jeg hele mark 14. Hvad vil du helst? Jeg tror helst, jeg vil snitte på mark 14. Det ser jeg her. Fuck, den her mark, den er egentlig også stor. Men hvis I vil komme ind en gang, så kan I bare... banen hedder... Nu er bare DK Player One spillet, for jeg gider ikke tage en navn i det og sådan noget. Eller skal vi kalde banen for noget? Det må I skrive i kommentarerne. Ja, så 5, og så lige snart vi pauser op til. Så er Kasper, der skriver et eller andet specifisk. Og så, men... Og det skal ikke være sådan noget... Det skal ikke være sådan noget ulækkert noget, fordi... Ja. Hvad? Jeg siger bare det rigtige. Ja, det siger jeg også. Og så hvis det er mærkeligt, hvis det er 3 år, der kommer og skriver, hej, jeres band, den skal hedde
Krusedulleværk. Ikke gøre så tæt, fordi så kan det være, at den suger over, fordi... Du kan også tælle den her vogn der, som du kører med, og så købe en af dem her. De er sgu da meget bedre og meget større. Skal jeg gøre det? Ja, fandme ja. Okay. Så kan jeg være op til shoppen igen. Han bliver snart træt af mig. Shoppen, den ligger 40 meter væk. Det er irriterende, når du gør det der. Prøv at se her. Nu skal vi stoppe. Men... Prøv at se. Her nede af gården. Her er vores 3 marker. Nej, der er... Ja. Lige her er gården. Shoppen, den er herovre. Det er lidt langt. Og specielt når der er de der irriterende broer. Hvis I skal være med i vores band, så er det ikke sådan noget, hvor I får lov til at... I skal ikke ødelægge det og sådan noget, og vi spiller seriøst herinde. Var det også det, du gjorde lige før, da du smadrede bilen i huset? Ja. Ja, vi vender lige tilbage, når vi er derovre. Vi ses. Nu har jeg lige købt vognen, så nu skal vi tage hjem igen. Ses. Og ved I, hvad jeg lige fandt ud af? Den her vogn, den kan gøre sådan her. Hvorfor kan det? Altså... Og jeg ved godt, hvorfor den kan det. Hvorfor? Det er fordi, når du kører i majsmarker, og den er alt for fuld i for, så kan du bare... Eller så kan du, men hvis den skal være fuld lidt overalt, så kan du bare gøre sådan der. Og man kan også stave vognen. Nu skal vi se. Ja, lige sådan. Ja, prøv. Du har sænket støttefodene. Kan man lige hæve og sænke den? Og prøv at vise dem, hvad man kan med traktoren. Sådan der. Au. Sådan her. Så den lige kører op og ned. Jeg kan nok ikke se det så godt. Fuck, den over julespil. Luk i døren. Ja. Ja, det. I kan nok godt høre, at jeg er ikke særlig god til det at spille. Nå, men vi ses snart hjemme. Vi skal egentlig også huske at sige glædelig 1. december. Ja, Cap? Ja. Men vi kommer til at lave 24 dage. Altså fra 1. til 24. Øj, mand. Ja, jeg håber ikke, at jeg bliver ved med at være syg. Nå, men vi ses. Så er vi tilbage. Ja. Så skal vi lige overtømme igen. Det tror jeg, Mark han glæder sig til at skal mange gange endnu. Nej. Det er godt, det er mig, der skal køre på Mark 14. Med dem der fucking vogn frem og tilbage. Fordi han skal snitte derovre, skal jeg ikke. Wow. Ham er kriminel, ja. Okay, jeg tror ikke bare, at du skal snitte færdig der. Jo. Så er det vi fortsætter inde på banen, måske den 3. december. Den 3. december. Fordi det der, det er jo den 1. december. Banen. Ja, for jeg tror, har vi en video klar til i morgen, Gab? Hvad? Jo. Og det er fordi, når det er, at vi
Hvor er det vandt? Det er jo ikke hver gang, vi kan lave en video. Nej. Jeg laver kaffe. En kæftstol. Og I skal bare skrive, hvad hendes bane den skal hedde. Ja. Men hvad skal han skrive nogle spil, hvis jeg skal prøve at spille dem? Ja. Hvis det er. Høj. Så jeg kan godt lige snige mig ind her. Okay. Jeg kan godt lige snige mig ind her. Jeg vil lige give dig et startskub. Du kan godt bare køre hjem med den der vogn, tror jeg. Okay. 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 Vi var med det blandine. Den må holde der. Og så, nej Mark, kan du ikke lige begynde at holde skinnerne ordentligt? Ja, jeg skal lige have selv noget ordentligt. Du kan bare se en snegl stikke lige op i luften. Og map, hvad er det for en map, vi spiller på, Mark? Jeg aner ikke, hvad det hedder. Hov. Og det der! Ja, det står lidt mange herinde. Det hedder i hvert fald et eller andet med 24K eller sådan noget. Der er i hvert fald, når man prøver at gå ind, så er der i hvert fald en sådan masse John Deere i tasken. Ikke om, Mark? Ja. Jeg ved ikke, jeg tror faktisk, jeg så i det i starten. Hvad mappet hed. Og det her, det er din mods, vi har med. Ja. Hvor fanden har vi den der med? Fordi det er Nektos. Hvor har vi den der med? Et værlo! Det skulle det til, når du skal få og købe i. Og du skal ikke spørge, hvad du Hvorfor har vi den der med? til at sprøjte. Hvor med den der? Kanyle. Hvad med den der? Kærmejs. Og hvad med den der? Pløj og så. Okay. Man kan lige se noget fedt, den her, den kan. For det første, dythornet. Mark, du må faktisk godt komme med den anden. Og så er der... Og så her. Der er politiblank på. Mark, han må godt komme med en vogn alligevel. Mark, du må godt komme med den anden vogn alligevel. Mark, og husk nu at lukke døren. Hvorfor er den der åben? Eller ikke åben? Der er det næsten fuld. Ja, jeg tror altså ikke, jeg kan lukke det. Ja, men den her, den drejer da også med baghjulet. Ja, men ikke fucking lige så godt. Det gør den her sgu da ikke. Jo. Jo, men den drejer sgu da ikke lige sådan, som den anden. Jeg vil bare sætte den der af, kan. Nå, jeg er færdig med det der træk. Så bytter vi lige. Ind i banen. Det er sindssygt. Men den 3. december, det kan være, at det er der, hvor vi kommer
kommer ind og snitter mark 14. Ja. Det gør Mark. Wow. Et træk mere efter den her, så er vi helt færdige. Så skal vi være på mark 14 den 3. december. Ja, i hvert fald på en eller anden tidspunkt. Ja. Er du næsten færdig? Ja. Du kan ikke bare lige med. Kan du ikke begynde at holde maskinerne pænt? Nej. Det er 5 millioner. Nej, du bliver ved med at åbne den dør, der. Du kan virkelig godt lide det. Hvad for en? Døren til fragtøjet. Jeg har ikke engang haft den lukket. Nå. Hvorfor kan den her ikke dreje? Fordi det er en handicappet travl. Ja, det skete ikke, det der. Hvorfor er den her så irriterende? Jeg siger bare, at du kører ind med den anden. Det her, det er noget værd pis. Kæft noget lort. Jeg har måske en idé til, at vi kan få den skubbet ind. Mark, nej, jeg skal nok køre den på plads. Mark, styr dig! Det er ikke for realistisk, det der. Og det kommer fra ham, der sidder derovre. Du er oplistet stimulerer. Jeg kører lige over til mig. Den er virkelig god at dreje med den her. Helt vildt. Og nej, det mente jeg ikke. Giv mig vognen. Giv mig vognen. Giv mig nu vognen. Hvorfor er den snitter, den kan dreje så skarpt? Hvad fanden laver du? Vi kan lige så godt holde det her klar til 3. december. Eller en anden dag. Så holder vi bare det her, Mark. Mark! Mark, hvor fanden skal du hen? Hvor skal du hen, Mark? Jeg skal hjem og holde det klar. Og sådan. Men måske, jeg håber lidt, det her det bliver den 3. december, vi smider det her. Oh. Så hvis I har lyst til Hvad er det, du laver? Skal jeg fordi, jeg skal køre frem, eller hvad? Nej, jeg har været nok
noget at sige nu? Nej. Prøv lige at komme hen til mig, mand. Så kan I lige se, hvor kæmpe den her mark, den er. Den er så kæmpe, som et binokan kunne være. Og se, hvor hele vejen dernede. Hele vejen hernede. Den går derfra. Og hele vejen hernede. Hele vejen dernede. Ikke der, hvor han er, men dernede. Jeg kan lige prøve at tage bilen her. Så kan jeg lige prøve at se, hvor lang den er. Og sådan er den hver træk. Og så den går herfra. Og så går den ellers bare. Det er sindssygt, hvis du når over hele. Når overhældt, der må jeg dernede. Der går du. Og vi er stadigvæk ikke ved bunden. Nu er vi ved bunden. Ja, det var det. Og går vi. Og se, hvor kæmpe fucking stor den her mark, den er. Den er grænte. Ja. Og se, hvor langt den er. Så det bliver 4. eller 3. Jeg håber, hvis det er, det bliver 3. december, det er, det skal høstes. Slides. Det er hverken tredje, vi tager tid på, hvor lang tid det tager. Ja. Og køre hernede fra og hernede i den anden ende. Nå. Ja, jeg ved. Ja. Du har lige skiftet det til traktoren. Din spade. Og hvis det er nogle og det hvor mange år skal man være for at kunne komme med herinde? Det er sgu meget. Det er lige meget. Så længe i hvert fald ikke er 1 år. Og så længe de bare ikke er 3 år. Fanden er den 3-årige? Ja, nu tror jeg også snart, vi bliver nødt til at tage af. Nu så var videoen i hvert fald snart en time. Når Markus har holdt den der bil ind, så tror jeg, vi har noget at sige. Tak. Tak for, at I gad at se med, og god 1. december. Hej hej.